Hallo alle sammen, velkommen til sæson 4 Rynkebo her på en lettere modificeret vanilla server, ikke? Ja. Super, super godt. Vi stiller stærkt team. Der skal lidt. Okay, vi stiller stærkt team, om lidt så er Svig død. Nej. Samarbejde på høj plan her. Tag den, drenge. Ja. Hold lige meget den. Meget tomt. Sådan der. Vi har den. Yay. Jeg fik benet. Det var mig, der gjorde det. Huhu. Jeg skal lige sætte på den der. Det var en super, super start. Hvorfor har vi også startet, når det er nat? Det er lige blevet svigt. Hvad er det? Folkens, på det gik bagved os. Nej, for der er en anden mand, lyder det så. Okay. Der er bare røde prikker rundt omkring os, venner. Ja. Der er en ny sæson på regnvejr og mørke og torden og lyn og... Ja, og vi spiller King of the Hill. Jeg skal bare lige være klar på, at vi har death counter på allerede, jo. Har vi det på? Ja. Okay. Så dør vi, så kommer der et lille tal op i os. Ja. Okay. Jeg regner med at runde 25 første episode. Det gælder om at have flest, ikke? Nå, men hvad jeg var, så? Er der sport protection på? Jeg synes ikke, vi kan slå noget i stykker her. Nej, det er helt galt. Nej, jeg kan godt. Nej, jeg kan ikke mere. Jeg kan sagtens. Jeg kan også. Uden problemer. Det kan jeg ikke. Det er lidt måske. Men det er mørkt, det regner. Jo, der er en zombie. Jeg er våd. Jeg har fået en achievement. Den er også. Den har jeg. Næsten. Okay, sorry, farmand. Nej, det går ikke. Vi skal byde den nye velkommen, når vi har startet zombie der. Kommer ind her nu. Vi skal lige have den her zombie. Ja, den er ny, men den er ikke velkommen. Sådan der. Så fik vi da lige den. Har vi flere? Ja, der er en til. Husk, vi spiller 1-10, så man kan ikke spamme klik. Ja, typisk AP, han står bare der og fælder træer, ikke? Altså, i stedet for ligesom at gøre en indsats. Nej, han står bare der og fælder træer. Der kommer en gris på førfældet! En gris? Åh, nej! Og med kiggerskildet. Benchmarking. Ja, jeg er sådan en achievement hunter, A. Paulsen der. Ja. Ups, den creeper. Nå, squiggly. Er det afbrydelser? Lynhurtigt løber igennem. Vi har Pink Pool stående her som et skilt. Vi har Danish Gamer 2605 stående. Jay Serrano stående som skilt. Og de kunne desværre ikke være med til vores fælles. Så har vi jo Krille. Yep. Og A. Poulsen. Juhu! Og så har vi Møjsen. Yay! Og Farman. Yeah! Og Psychro. Yay! Du husker mig. Og sidst men ikke mindst, et prospect. Farmer lidt. Juhu! Ja, og så er der selvfølgelig gode gamle mig. Lederen her, skulle jeg til at sige. Den ældste på Oldekold. Et svært, fedt. Sådan. Alderspræsidenten, var det? Yes. Jamen, det er vel det, ikke? Venner. Det var det. Jo. Velkommen til. Og jeg kunne huske alle navne, og det hele. Det var fantastisk. Det står heldigvis heller ikke over, når hver eneste spiller jo. Nå, jamen jeg har slået det der fra, da jeg skulle tage et billede. Og folk, vi kan lige fortælle, at det er lettere modded Minecraft. Ja. Altså, vi har ikke en masse maskiner, vi har ikke super armor og sådan ting. Det her, det er bare for at gøre vanilla Minecraft lidt sjovere. Så vi har sådan noget som DecoCraft, vi har chisels, vi har tune, hvad hedder den? Det er sådan, vi kan også få gravsten. Vi har også, hvad hedder den? Den der, som vi gør, at vi bare en af os skal sove eller sådan noget. Morpheus, og så har vi også Pams, fordi vi har jo Nina, som er vegetar. Ja. Det får vi hensyn til hende. Og så har og Cooking for Blockhead har vi også med. Ja. Og Creeper. Og vi har også... Jamen, så er der ikke nogen, der laver en ting, de afprøver det der med en player sleep eller hvad? Ja, det kræver, vi har en seng. Det er ikke nogen seng. Der er zombier, der er creepers dernede. Ja, der er masser af søde dyr. Ja, det er sådan lidt at modificere, kan man sige, ikke? Og så er det noget med, at vi har et kort, så jeg kan finde vej, og sådan et eller andet, så man kan slå op, hvordan man crafter ting også. Det er super fedt for mig, Psychro. Så har vi hjælp. Ja. Det er det jo. Tror jeg. Ja, jeg ved ikke, hvor meget hjælp du har brug for, Psychro. Jeg har vanilla meget. Så
Så det er sådan set det. Ja. Åh, venner. Hvor er det jo godt at være kommet hertil. Ja. Er vi snart for dem? Skal du tisse nu igen, eller hvad? Ja, sådan snart. Du har tisset hele vejen herover, mand. Altså, Svuk sagde, at det ville være en nem rejse. Det ved jeg ikke rigtig lige. Men jeg har et kort, og på mit kort, der kan jeg se, at vi ikke så langt fra Svuk. Vi skal den vej. Der er kun 378 meter, står der. Ja. Ja. Er I friske? Ja, vi er friske. Ja. Det bliver altså så langt. Jeg synes, det bliver så fedt at få nye muligheder her. Oh. Jeg er så træt af derhjemme, det gode gamle land. Det gider vi altså ikke mere. Nej. Det vilde vest, det er lige os. Ja. Ej, se lige dernede. Jeg ser mad. Der er masser af mad. Der er mad. Vi har vores western økser. Nu er jeg da kunne også. Sådan der. Nu regner det igen, bacon. Og det bliver helt mørkt. Sådan. Fik jeg noget bacon? Hvem stjæler mit bacon? Hvem stjæler mit bacon? Jeg har fundet grøntsager. Hvad for en kæde? Fundet en hule. Jeg spurgte, der kan være vilde indianer eller noget. Der kan være alle mulige. Der kan være alle mulige. Vi ved ikke, hvad der kan være. Hvor blev alle grisene, ikke? Ja, det er slagten. I gildes bacon. Hvor er vi henne? Jeg har mistet orienteringen. Der. Det er der, der er honning. Ja, den her. Er I med? Er I med? Ja. Tak, bror. Der er lige en gris her. Sorry. Au! Den er en gris. hey, Psycho! Er det ikke dig? Nej, det var det ikke. Det var græsker. Det var græsker. Åh, du tog mit græsker hoved. Hvor blev mine... Er I med? Nej, vi er faret vild. Er vi faret vild? Nej! Vi er faret vild allerede, og det er ved at blive mørkt. AP, hjælp mig! Det er for vildt, det her. Ja, vi skal nordpå. Vi skal lige nord. Vi skal frem til Svuk, inden det bliver mørkt. Krisen er gået. Krisen sætter high ground. Hvad laver I? Land der. Det regner, vi bliver våde. Alle er bag ved dig. Du må lige råbe noget højere for mig. Hallo. Den er vej, venner. De kommer over bjerget. Okay, de kommer over bjerget. Jeg føler mig ikke tryg herinde i skoven, hvor det bliver blive mørkt. De der vilde springindianer. Er der køer, og der gris derop? Ja, det må vi undersøge en anden gang. Indianerne, der er her, de er jo meget sultne. De er næsten skinnet ben. Gris! Mere gris. Der er flere gris. Der er så mange grise her. Hold op. Ej, så bliver det dag allerede, sådan. Der er et får her. Natten gik godt nok hurtigt. Sådan der, venner. Vi skal den her vej efter mig. Nej, det er ikke blevet dagen. Nå. Nej. Jeg ved heller ikke, hvor du har set derhen. Så vi er snart halvvejs. det er meget nice. Jeg håber, der er mad og tørt. Det var ham. Jeg håber, at Svuk står klar med noget. Ej, hvor er der mange dyr her. Hey, der er æsler. Møjsen, du er der også. Hvad for noget? Der er ikke æsler her. Jeg skimter et hus i horisonten. Hvor? Jeg kan ikke se noget falde regnen. Ja. Det er det der med. Det er rigtigt, det der med. Der er en zombie! Han tog altså ikke med i den her omgang. Han er stadigvæk tilbage i Danmark. Ja, han er stadigvæk tilbage, det er rigtigt. Han kommer måske senere. Ja. Der er lige nogle skeletter herovre. Er det en hus? Der er to skeletter. Vi er fremme. Tynde indianer. Er det her? Au. Jeg tror, vi er fremme ved Svuk. Undskyld. Ej. Jeg hoppede ind, der var lige nogle skeletter. Vi skal have ham derned. Sådan der. Au. Der var vildt. Er det indianer? Au. Hej til. Ej, er det indianer? Ej, jeg dør snart. Ja, du har ret. De er bare skin og ben. Ja, de er bare skin og ben, der. Sådan der. Få det ind. Svuk. Svuk, hvor er du, Svuk? Klop for pokker. Ej. Er inden alle sammen? Alle inden. Nej. Hvor er Møjsen? Der er gang i ilden i hvert fald. Jeg synes, har alle støvet, venner. Sådan. Og hvor var Svuk? Hvornår har han sidst rent? Hvor var Svuk? Det ved jeg ikke. Svuk! AP, kan du ikke prøve at kigge, om der er noget i kisterne, vi kan bruge? Jo. Ej, der er masser af tools. Er der tools? Er der
Og der ligger Svugs dagbog. Svugs dagbog. Hvad står der i den? Hvad står der i den? Lad os se. Første dag, dag nummer 1. Jeg er netop ankommet og er startet med at bygge mit hus. Alt ser godt ud, og der er ikke noget farligt i nærheden. Åh, det lyder da som et godt sted, det her. Ja. Lidt. Og så hopper vi til dag nummer 10. Jeg har fået bygget mit hus. Der er mærkelige lyde om natten. Men stadig har jeg ikke set noget farligt. Jeg skriver snart til Svig, at han skal komme over med sine venner. Ja, det er også jo. Det er også, ja. Det er også, ja. Det gjorde han så. Ja. Okay, ja, dag nummer 12. Har sendt et brev til Svig. Håber det når frem. Den handelsrejsende lovede, han ville få det sendt afsted. Jeg går snart i gang med at pløje markerne. Okay. Ja, det går godt jo. Ja. Dag 25. Spreg mig lige nogle dage her. Jeg har ikke fået skrevet så meget på det sidste. Der foregår mærkelige sager om natten. Jeg er ved at blive lidt bekymret. Mit arbejde i markerne bliver ødelagt, så jeg hver dag må starte forfra. Det er skidt. Du tager det lidt en uheldig drejning, synes jeg. Ja, det synes jeg faktisk også. Det synes jeg også. Dag nummer 30. Jeg har bestemt mig for at holde vagt om natten. Jeg hører mærkelige lyde, og nu skal jeg finde en forklaring. Ja, det er typisk min onkel Svuk, han er altså sådan rimelig god til ligesom at tage affære, når det bliver hårdt. Ja. Når det gælder. Han er en sej gut. Han er virkelig sej. Han er ikke mange, altså. Ej, bare vent til I møder ham. Det er . Ja. Det er nummer 31. Det er det faktisk. Ja. Okay. Ja, nu er dagen efter her, ikke? Han bliver oppe om natten, og mærkelige væsner angreb mig. Kun med nød og næppe fik jeg afværget deres angreb. En kastede noget grønt snas på mig som klør, og jeg hoster lidt. Håber ikke, det er farligt. Grønt snas. Er nogen af jer, der har fået grønt snas på jer? Nej, heldigvis ikke. Jeg tror heller ikke, jeg har fået. Jeg har pure frugt. Det sidste side i dagbogen, folkens, dag 38. Jeg har ikke kunnet komme ud af sengen de sidste dage. Og har det meget skidt. .. Nej. Det lyder ikke godt. Hvor er Svuk? Og så er den altså bare klom. Den ligger hernede, hvis nogen der vil læse, folkens. Svuk! Hvor er du? Hvor er du at tage os hen? Svig, det er altså lidt ked af. Jeg håber ikke, der er sket. Hvor er Svuk? Nej. Hvor er Svuk? Se ham. Nej. Det er godt, det her. Der er en masse kviber, der er også. Der er sådan nogle grønne, uhyggelige nogen. Det kan godt være, vi skal blive inde i huset, til det bliver lyst. Det kunne godt være. Det kunne godt være. Altså, jeg har læst i en gammel westernbog, altså, hvis man tager tre uld og noget træ, så man laver seng. God idé. Hov, jeg fik to. Men det kræver jo ligesom et arbejdsbord. Det har du med. Det var meget belejligt. Det var heldigt, det der. Det er sådan noget, jeg kan. Det var heldigt. Det er godt, jeg tager det. Hvor mit arbejdsbord? Nej, det er. Du var også tømrer, eller jo, ikke? Lige præcis. Ja. Jeg er så fast. Hvad er det? Okay. Hvad var det? Der er lille ting herinde. nej. Jeg bryder mig ikke om det her. Så godt. Jeg sover bare herovre ved kaminen, så. Ja. Og der. Okay. Nej. Nice. Vågne op i de vilde vesten. Ja. Ja, lad os gå ud og kigge. Lad os se, om vi kan finde Svuk eller spor efter Svuk. Hvad var det? Indianer! Indianer! De ser ret magre ud, de her indianer her. De må være meget sultne. Hold da op, der er mange. Der er sådan en grøn ting. Der er en grøn en derovre. Ja, den ser. Pas på! Den begynder at sige hisse. Den tager billeder af os. Svig? Ja. Pas på bag. Pas på bagved her. De studerer. Jeg dræbte en anden. Svig? Ja. Hvad er der? Herovre. Nej! Svuk! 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 Det er virkelig. Det starter ikke godt, det her, venner. Det er meget fejl sted. Jeg synes, du laver skuld og grønne skove. Det er ikke lige det, jeg sådan ser her. Jeg er lidt ked af det nu, venner. Hvis det er Svuk, der ligger dernede. Vi er ikke sikre, vel? Der står ikke noget navn på. Der er ikke noget navn. Hvordan er han kommet det her ned, hvis det er?
Er Sluga dernede? Det er det. Oh, det kan være, at de grønne mænd har hjulpet ham. Åh nej, yeah. Venner. Det er krise, det her. Lad os, vi bliver nødt til at holde noget rådslagning. Ja. Ja. Ind i hytten. Ind i hytten. Der er mere, der er vi i sikkerhed. Oh, altså, jeg ved simpelthen ikke, hvad vi skal gøre, venner. Svuk er væk. Måske død. Der er farlige væsener herude. Vi ved ingenting. Nej, vi bliver nødt til at gå ud og gå lidt på opdagelse og se, hvad der sker her i området. Find ud af, hvad der er i området, ja. Ja, god idé. Altså, han skrev jo også om en handelsmand, så der må vel være andre mennesker. Så det kan jo være, at der er nogen, der ved noget om, hvad der er sket med Svuk. Det kan være, ja. Nå, det kunne godt være, det kan være. Det kan være. Åh, det kan være, at det ikke er ham, der ligger derude. Det kan være, at det er en helt anden. Og det er jo det. Han er handelsmand. Og det kan være, at han ligger... Eller... Det kan være. Det kunne være som... Åh, alle de spørgsmål, jeg kan næsten ikke klare det. Vi er modlade, som det er så regnet. Der er lidt fiskestang, ikke? Og lidt ting, hvis vi må låne af smukludstyr. Åh, ja, der var nogle ting herovre, ja. Ja. Jeg tager lige en økse med. Jeg ved aldrig, når man bruger for en økse. Nej. Så økse, det tror jeg, det er nok. Men en fiskestang? Okay, men skal vi... Altså, det er jo heller ikke fordi, at vi ved så meget om, hvor vi er henne. Nej. Altså, det ser spændende herude. Den vej, og også specielt derovre også. Altså på trods af det, der skete lige før, så ser det jo faktisk meget fredeligt ud lige nu. Ja, lige nu ser det fredeligt ud, men det ser ud til, det om natten, at det er farligt. Men skal vi... De indfødte kommer frem om natten. Ja, Så det vil sige, at vi... Skal vi tage ud og udforske lidt, eller...? Ja, jeg tror det. Og dele erfaringer? Ja. Ja, så mødes vi her igen. Ja, og vi skal finde et sted. Vi skal ud og finde et sted, hvor vi kan bo, ikke? Ja, for vi bor sammen jo. Det går ikke. Vi skal ikke bo her, i hvert fald. Det er et farligt sted. Vi skal ud og se, om vi kan finde et sikkert sted, hvor vi kan bygge os en by. Mm. Ja. Eller i hvert fald bygge det vores eget hus, jo. Ja. Lad os gøre det. Skal vi ikke sige, skal vi aftale, at vi mødes den 32? Den 32. Det er en god Det er en aftale. Yes. Det kan vi godt sige. Det lyder rigtig godt. Det er bare i orden. Det er godt. Så mødes vi her tilbage i den 32. Vi ses, folk. Vi ses, ja. Vi ses. Og stop på jer selv. Jeg skal ud og finde mig et sted at bo. Og de andre, de er derovre. Og vi skal gå hver sin vej, så vi kan finde, hvad der er sket med Onkel Suk. Så jeg tror, jeg finder et område et eller andet sted herover. Eller derover. Og så bygger jeg mig en lille base og bygger mig hus derover. Og så tager vi den derfra. Så jeg håber, vi ses i næste episode, hvor jeg får lige bygget mig et hus. Og så fortsætter historien om, hvad det er, der er sket med Onkel Suk. Yes. Vi ses. Hej.